knivrøver en Netto-butik. Og her er det to maskerede unge, der tømmer kassen i en kiosk. Det er ikke sådan, at der er en enhed, der hedder, okay, alle de borgere, som har været ude for noget, som vi ikke skal tabe i systemet, dem kræver vi her. Det er ikke, hvad det hedder. Nej. Så det er sådan lidt spredt over det hele. Ja. Fedt. I morgen eller på torsdag? Jo, Brøndbyhallen. Yes. Når du så piller den der skide jakke ud af, så står der faktisk en lille dreng-agtigt, eller hvad hedder det, og inden de bare har brug for en krammer eller klap på skulderen. Jeg siger, det er altså bedre at betale sig at bruge tid på noget uddannelse, og hvad hedder det, i stedet for at bruge tid på kriminalitet. Livet har så meget at godt tilbud, hvis du vælger at for eksempel at uddanne dig. Ja, okay. Elsker laks og tog, skrev han. Hvad hedder det, fordi du får meget mere ud af at opføre dig ordentligt, eller hvad med at kaste vores ting, eller hervæk vores ting. Og jeg har haft ret mange unger igennem tiden, som kunne have endt alt muligt andre steder, end hvor de er endt i dag. Jeg sige til dem, jeg kan være skide ligeglad, og om du bliver junkie eller hvad fanden du bliver, men det vil blive ked af det. Det er sådan, at der er med klubberne, og jeg tror på generelt landsplan-agtigt, det er faktisk en slags helle. Du er ikke tvunget til at komme her. Du kommer frivilligt, fordi du har lyst til at være det her rum, eller fordi du har lyst til at være med nogle voksne heroppe, eller nogle af dine venner-agtigt. Men meget faktisk nogle voksne, som gider dig.